Ja, hej og velkommen til endnu en video her på Michaels Verden. Og denne her gang så er det pingvinen, der skal spille imod Jim Stelma. Ja. I en kamp, hvor selvfølgelig pingvinen vælger OB. Og jeg vælger selvfølgelig FC København. Ja, det er jo et taberhold, det ved vi jo alle sammen godt jo. Nå. Ja, det får I at se lige om lidt, når pingvinen han klasker Jim. Åh, nå, tror du også det? Ja, det ved jeg gør. Okay. Og vi kan ikke pille regler fra, øv. Nå. Skal vi lige se her. Ah, pis. Ej, så skvatter jeg over målmanden. Det er dig, der er målmanden. Det er mig, der farer rundt i en OB-trøje. Det er dig, der er målmanden. Når jeg trykker fremad, så jeg kan bevæge manden. Altså, var det dig, der faldt rundt i luk? Det er mig, der har en stor trøje. Altså, på min skærm var målmanden i en orange trøje, ja. og jeg styrte en spiller med OB-trøje. Ja. Det kan godt være, det var anderledes på din skærm, fordi du selvfølgelig spiller med sådan en taberhold, ikke? Nej, du er fandme, hård lige nu. Åh, du er streng. Nej, FCK, de er... Det er som om, at sådan set alle klubber uden for Fyn, de skal have sådan, så de kan have tre bogstaver i deres ting. For helvede, hvorfor kan jeg ikke finde ud af at tage den bold der? Det er jo utroligt utroligt. Sig mig en gang. Nå nej, jeg skal den anden vej. Du er der. Jamen, hvor fanden skulle jeg vide det fra? Altså, seriøst. Nej, jeg skal den anden vej ind. Ej, det er utroligt. Ah. Lad nu være. Ja, sådan der. Bum. Ah. Prøv at se det her med FCK, det er bare så seriøst, mand. Og jeg kører bare med klatten det her, mand. Det er simpelthen så godt. Haha, se hvor OB leger med FCK, mand. Det var fordi, at du var så irriterende, du spiller sådan der. No. For helvede, går du væk? Det var utroligt, mand. Jeg sagde jo, det var et taberhold, ikke? Jamen, jeg har ikke spillet et par dage nu, så det er derfor, jeg er så tårlig. Altså, jeg spillede sgu da ikke hele dagen i går, mand. Nej, hvis det mål, det har været placeret en smule anderledes. Ja, det er sygt. Ja. Jamen altså, Odense, det er ikke en regel, det er jo ikke Danmark, det er. Altså, det. Jo, det er sgu da. Det er jo godt. Prøv at se det her, hvor nemt vi rent faktisk får bolden, mand. Så løb der om. Se, han skal jo... Altså, ved du hvad, nu skal du ikke lige blære dig, vel? Seriøst. Hvorfor fanden kan han ikke finde ud af at skifte med en ordentlig mand? Står der og stille, så jeg kan spille ben for dig? Ha. Nej, hvorfor fanden... Ah, nu tager ja, det er pinligt, hvis det er, det ender 1-0-0, altså det vil jeg sige. Og det ville i hvert fald være pinligt, hvis jeg vandt, ikke? Jo, det er bare, det var det ene, og så ville jeg ikke gøre det. Så siger jeg bare, at jeg har tabt på din med video. Det skulle blive en god video. For helvede, man, hvad spiller jeg bare? Og se, du skal sgu da ikke skvalle over mig, man, helt seriøst, man. Han er bare lidt, han er en godt dealer, tror jeg. Men er det bare mig, eller synes jeg bare, at spillet det kører lidt hurtigere, end det plejer? Nå nej, den står også på normal speed, ja. Det er jeg jo slet ikke vant til, mand. Når du kører på langsomt eller noget? Ja. Det her med det grove kraft, det er også stærkt, det her, mand. Og husk på, jeg er ikke nogen Mr. Fousing til det her spil, det. Mr. Fousing, hvad mener du? Den er så mega god til det her. Jeg ved ikke, jeg har faktisk rigtig set hans fodboldvideoer. Mm. Arfa. Men altså, nu skal man ikke være ret god for ligesom at være bedre end mig. Tak for det. og det siger lidt om, hvor god du er, ikke? Så er der halvleg. 0-0. Ja, jeg sagde jo. FCK er bare taberhold. Det er lidt det her, det vil jeg nok sige. Tryk.
Ja, det er og det vil sige, at jeg skal skrue ned i venstre side af banen nu, yes. Nej, du skal skrue i højre side. Sådan er reglerne. Hvad fanden laver... Altså, jeg har 11 mennesker på mit hold, og der er slet ikke nogen ned på din banehalvdel. Nej, det er jo også lige... Du må jo ikke starte ned på min banehalvdel, når du spiller bolden på den måde. Ah, for røvel. Det er yes. Bare noget, en dårlig fodboldspiller har bildt folk ind. Ja, ja. Sig mig gang, altså, hvorfor fanden er der ikke nogen spiller dernede? Ah. Se, vi kan bare det der. Det der, det skulle du ikke have gjort, det der. Okay. Det var simpelthen min bold, det der. Og jeg ved også godt, hvorfor du sørger for at sparke bolden så hurtigt væk. det er fordi, du er bange for at blive taklet. Det er da utroligt. Så. Og kaboom. Nej. Ha, jeg sagde det jo. Offside, er det ikke? Nej, hey. Jeg ved ikke, hvad han der var. What? Jeg tror bare, du filmer. Frøv. Se, de kan jo slet ikke, altså... De kan jo slet ikke spille de der fuck der. Ah. Prøv nu at se det her, man. Selv det kan de ikke engang finde ud af, man. Nej. Men du må lige give mig en chance, for jeg skulle ikke være til, går så hurtigt. En chance, altså. Prøv lige at se, hvordan det går for mig. Altså, jeg plejer sgu da allerede at være på 5-0 nu. Ja, mod computeren. Oh, ja. Nej, for satan, man. Det havde været fedt, hvis der havde været mål der, man. Du må sgu da indrømme, det var da skide godt spillet. Så skal du sige, de magiske ord. Han skyder. Nej, ja. Han venter. Ja. Ej, prøv at se, hvordan han graver sig ned i forsvaret. Kan jeg godt lide de der reklame der, hvor en blondine sidder med bordet. Hun tror selvfølgelig, at de simpelthen bare graver sig ned. Ja, ja. Eller de har en mur midt på banen. Ja, ja. Og prøv lige at se, hvordan han filmer alt det der. For fanden spiller han så dårligt. Det er utroligt. Det er lige før, jeg ikke gider det på nettet, men siden jeg spiller så dårligt. det er faktisk en skide god video, den her, synes jeg. Jeg synes jeg spiller skide godt. Og så når man tænker sig på, at det går så pisse hurtigt. Ja, og så tager du bare løber dit. Det var frispark. Det må du. Skandale, dommer. Skandale, dommer. Jeg skede hak mig på forsiden af BT det her, mand. Sådan der er fint. Så løb for satan. Du skal... Giv mig da en chance. Nej, hvor skyder han skævt. Ja. Nå. Du har nok spillet med en anden spiller. Og... Kampen endte 0-0. Det er fandme pinligt. Ej. Det betyder jo bare, at OB er god. Det betyder bare, at jeg spiller her dårligt. Så der er vist ikke andet tilbage at sige rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med. Og har du nogen kommentarer, du kunne tænke dig at tilknytte denne her video, kære Jim? Revanche. Det sker nok på et senere tidspunkt. Men i hvert fald rigtig mange tak, fordi du har valgt at kigge med. Og på gensyn næste gang, jeg uploader en video. Hej hej.